Ja, og vi skal fortsætte sagen med endnu en afhøring, og det er Helge Bille Nielsen, der har taget plads i vidneskranken. Du skal så være bekendt med, at når du udtaler dig, så taler du under strafansvar. Det skal være rigtigt, og du er bekendt med, at man kan blive straffet, hvis man afgiver en falsk forklaring af retten. Godt. Og det er din egen advokat, der starter. Værsgo. Vi så før med den der transformation der på side 27, hvor Thomas Gade Rasmussen Strøbæk transformerer til Rasmussen. Sådan er det, der går forud. Er det så fakta? Det, der går forud side 27, og så før han transformerer sig. Er det fakta? Nej, altså det er jo, der er en forbindelse til en helt tydelig, eller i hvert fald en helt sand forbindelse til en hel masse reelle eksisterende mennesker og fænomener og ting og sager. Altså alle de her helt banale ting, som findes i de fleste menneskers liv. Og så den her forvandling til den her person, som selv siger, at han ligesom er kommet ud af intet. Han er den, han er, som en Gud, der har skabt sig selv. Og forsøger ligesom at flyve hele vejen over til USA, og så alligevel i slutningen af bogen falder tilbage i det her. Altså du hedder, dit fulde navn er Thomas Gade Rasmussen Strøbæk. Du kalder dig Thomas Strøbæk, men i kunstnersammenhæng Thomas Aldrak. Ja. Og vi hører også om i andre sammenhæng Thomas Hertzen, ja. Og så Thomas van Brugge, så ja. Du bruger sådan nogle kunstnernavne, sagt. Ja. At du skulle have sagt til Information, at du har flere gange bedt Nielsen om ikke at bruge dit navn. Hvad ligger der i det? Altså, jeg fik dengang jeg havde fornemmelsen efter selvmordsaktionen, at Nielsen han godt kunne finde på at skrive om mig, og mere om mig. Og der havde jeg appelleret til ham om, at jeg ikke ville være en del af hans værk. Ja, fordi hvis du ser på bagsiden af skudsudsvalget her, der er også et billede, og det ligner umiskændeligt dig og Nielsen. Kan du bekræfte, at det er jeres ord? Ja. Det er jeres ord. Jeg har aldrig været, jeg vil ikke sige, at vi nogensinde har været venner. Vi har haft et meget formelt samarbejde, og efter Iran, der var det klart, at vi ikke kunne være kolleger mere. Du er træt af at blive filmet? Ja, kræft, jeg er alle sammen træt af. Det tror jeg fandme godt. Ja.